Dr. Neumann, de ser så alvorlige ud. Min patient døde under operationen. Satan! Det sker jo. Sig det til konen, til den afdøde. Jeg har ikke travlt med at lege husmor og stå med lune sutsko. Lige meget hvad jeg gør, så har jeg aldrig været god nok. Det gør vi, hvis de finder ud af, at vi er fulde af løgn. Du må gerne sove hos mig. Bare sove. Så du er ungkarl igen? Ja,